Vestjysk Sygehus, hvor vi er på besøg med en gruppe sygeplejestuderende. Det er 7. semester studerende fra sygeplejerskeuddannelsen i Esbjerg, som har fået muligheden for at komme på SVS Camp, hvor de i 2 dage har muligheden for at afprøve nogle kliniske færdigheder. Den første dag får de studerende mulighed for at møde patienter, der er blevet akut syge med åndenød, akut syge med mavesmerter, og også nogle patienter, der har været udsat for nogle faldulykker. Og der får de så mulighed for at træne akut sygepleje i forhold til de her konkrete patientsituationer. På campus dag 2, der møder de studerende eksempelvis det akut syge barn, og de studerende får mulighed for at observere og vurdere et akut syge barn, og får mulighed for at tale om, hvordan man kommunikerer med barnets forældre og familie. Derudover så møder de studerende Sydvestjysk Sygehus' patientpanel, hvor de studerende de får mulighed for at høre patienternes oplevelse af mødet med sygehusvæsenet på Sydvestjysk Sygehus.